køre en fucking skid. Nej, det kan jeg heller ikke. Jeg får næsten hovedpine af det her. Min nye marker hedder Marius, også kendt som Crabyard. Han spiller godt. Han er ældre end mig, og jeg kunne måske lære noget af ham. Vi har ikke spillet så meget sammen, så nu må vi se. Jeg hedder Isabella, også kendt som X-Ballsy. Jeg har 532 runes. Vi kommer til at møde rigtig gode spillere, for det er jo ikke bare Danmark det her, det er altså alle mulige verdens lande. Jeg tror, det bliver rigtig, rigtig hyggeligt og rigtig, rigtig sjovt. Det bliver mega fedt at se de professionelle virkeligheden. Jeg håber, jeg kan komme til at hilse på nogle af dem. Dreamhack, det er virkelig vildt, og man føler sig helt lille, når man står inde i hallerne. Jeg håber, mit hoved holder til det her. Du skal deltage i en stor turnering. Er der noget i løbet af dagen, hvor du kunne måske forestille dig, at det kunne trigge din hovedpine? Hvis sådan, jeg begyndte at tabe meget, eller så kunne jeg måske godt føle mig lidt stresset. Så det er jo der, hvor det er, vi har trænet din hjerne til at registrere, hvad er det, der sker med mig nu? Okay, jeg er ved at spænde op. Ah, så er min teknik. Også kendt som Bagholm. Jeg har 935 wins. Dreamhack er ikke bare et stort sted, men også en kæmpe turnering. Der er pengepræmier på spil til de tre første, og dem har jeg tænkt mig at gå efter. Det her lortemusik ikke stoppe, eller hvad? Selvfølgelig har vi fået plads lige op ad scenen, så man bare slet ikke kan høre, hvad man næsten selv siger. Jeg får næsten hovedpine det her. Så jeg håber virkelig, at vi ikke skal spille så højt musik, når vi skal spille turneringen, fordi at, altså, man kan slet ikke høre noget, så hvis musikken skal være der, imens vi spiller, så kommer vi slet ikke til at høre noget. Det er klar. No! Ja, jeg gemmer mig. Jeg tror stadig, de er heroppe. Jeg ved det ikke. Jeg kan ikke høre noget. Oh my god. Vi kan ikke engang høre, hvad vi selv siger. Jeg bliver lidt sur over det, og altså, jeg synes, det er lidt kedeligt på grund af, at man føler ikke, at der er noget at kæmpe for på en eller anden måde, fordi det er så useriøst. Jeg kan ikke høre en fucking skid. Nej, det kan jeg heller ikke. Jeg er gang. Wow, jeg bliver laser. Jeg har klippet match. Jeg går ned. Der er to. Man kan jo køre en skid. Det er fedt at komme til Dreamhack, men lige nu er der rigtig meget støj. Vi sidder i den største hal, hvor vi så sidder lige foran scenen. Og der er en DJ, som spiller vildt højt derinde lige nu. Så vi har faktisk ikke rigtig noget lyd, andet end virkelig højt musik. Fucking trist, det der seriøst. Altså, jeg tager det her seriøst, ikke? Men jeg sidder... Oh my god. Hvad siger du? Selvom musikken gør alt for at ødelægge mit hoved, holder hovedpinen sig heldigvis væk. Jeg kan ikke høre en fucking skid. Ja, jeg ved ikke det her. Ja, det er i hvert fald ikke også. Seriøst, man kan